Dygtig. Dygtig. Og kan du vende den anden vej? Dygtig, ja. Dygtig. Dygtig. Dygtig, ja. Jamen, du er så dygtig. Ja, du vendte helt rundt, ikke også? Ja. Kan du gøre det en gang til? Kan du vende igen? Kan du vende igen? Kan man vende igen? Kan man vende igen? Ja, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Hvad? Ja, pas på, Bea. Ja, det. Ja, du er så dygtig, Carl Gustav. Osa. Op igen, ja. Op igen. Og så kører du på skovtur, hva'? Ja, oh. Hvad så? Jamen, kan du dreje den lidt? Jeg kan bare lige hjælpe med stolen her. Sådan der. Så. Ja, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Ja. Hold da op, hvor du kører, hva'? Op ad du. Op ad du. Nå, så gider vi ikke mere. Ja. Ja.